Nu er andet skoleår på Lille Næstved Skole startet på den nye Lille Næstved Skole. Det betyder også, at det er årsberetningen for det første år. Og det er lidt mærkeligt at tale om det første år på en skole, som er måske tæt på 200 år gammel. Det betyder, at vi starter ikke fuldstændig fra scratch, men Lille Næstved Skole har haft mange udformninger gennem tiden. Og vi har skulle starte den på ny, efter at Lille Næstved Skole blev reduceret til en mindre skole, men alligevel med 3 afdelinger, så det er alligevel en ret stor størrelse. Vi har som skolebestyrelse skulle finde ud af, hvad er det egentlig for et grundlag, som vi skal arbejde videre på? Hvad er det for en del af den historie, som vi skal have med videre, fordi Lille Næstved Skole er en god skole. Det vil vi gerne fortsætte med, den er, men vi vil også gerne være med til at gøre den endnu bedre og gøre den til en del af den tid, som vores børn og unge vokser op i. Det betyder, at vi har arbejdet rigtig meget med selve grundlaget for skolen. Vi har godkendt principper og budget og alt det formelle, som man nu engang skal godkende i sådan en sammenhæng. Og der har vi egentlig bare brugt alt det for tidligere, fordi vi synes, det var mest vigtigt at få fat på grundlaget fra starten. Og så tager vi fat på alle de andre ting løbende fremadrettet. Det er også derfor, at vi har valgt at holde fast i at anbefale, at skolen skulle hedde det samme, Lille Næstved Skole, som den har heddet altid. Og det er også derfor, vi har holdt fast i logoet. Så der er noget genkendeligt, men vi er ved at bygge skolen på ny, og det betyder rigtig meget. Noget af det, der kommer til at fylde rigtig meget, er at involvere forældre og elever og personale i den videre udvikling af skolen. I løbet af året har vi samarbejdet med elever, lærere, pædagoger og forældre arbejdet omkring de nye mål og værdier til det nye værdihæfte. Der har været kæmpe opbakning blandt alle, og især os forældre, og vi ser frem til et godt samarbejde fremad. Det er jo et lovkrav, at man har værdier og antimobbestrategi og ordensregler. Vi har valgt at samle det i et hæfte, også som tidligere, men i en ny opdateret udgave. Vi har ønsket, at der skulle ændres i formuleringen, så det blev mere tidsvarende, og vi har også haft et stort ønske om at igangsætte en proces, hvor der er en høj grad af inddragelse. Eleverne har været rigtig meget inddraget, både med hensyn til værdierne i forhold til de ansvarsområder, som er beskrevet i hæftet, men også at forældrene blev rigtig meget inddraget. Medarbejderne har været inddraget, vi har haft skolebestyrelsen inddraget rigtig meget selvfølgelig, og skolens ledelse har også været inddraget. Og det har kørt i et helt år, hvor vi har haft kørt frem og tilbage og prøvet at tilpasse noget, der til sidst så er mundet ud i det her. Vi har også haft et rigtig fint møde med forældrene, hvor de har været kaldt ind, eller haft mulighed for at komme ind og bidrage til processen til et fælles forældremøde. Og heldigvis valgte mange at deltage. Ja, det var super godt, og det kommer der i øvrigt et af i det her skoleår også. Ja. I det kommende skoleår, der vil vi arbejde med at formåle værdihæftets værdier og målsætninger til at komme ud og arbejde i skolen, sådan så at det lever både blandt elever, forældre og skolens personale. Derudover så vil vi have fokus på elevfravær, mobiltelefoner og i det hele taget, at der er en ordentlig trivsel på skolen. I skolebestyrelsen har vi i løbet af året også haft elevrådsrepræsentanter med, og en stor del af deres arbejde er jo at sikre en medbestemmelse i beslutningsprocesser, hvor det er muligt. Og det er blandt andet sket i år, hvor alle elevråd fik et ekstra økonomisk tilskud og skulle vælge, hvad de penge skulle bruges til. Det er taklet på forskellige måder på de 3 forskellige afdelinger. Der er blandt andet blevet besluttet på en afdeling, der skulle købes bolde. På en har der været arrangeret en skolefest. Men alle afdelinger har valgt, at selvfølgelig er eleverne med til at bestemme, hvad de ekstra penge de skulle bruges til. Jeg er en elev i skolebestyrelsen, og det er faktisk meget godt, fordi at vi bliver lyttet til. Og det er ikke sådan der, at vi siger noget, og så siger de, at vi skal nok få gjort det, og så sker det ikke. For eksempel, jeg var på brokke over, at når man skal i omklædning, så nogle gange kan man se ind, fordi at når begge døre bliver åbnet, så kan man sådan der se ind, og så nu har de fået lavet sådan en ting, så den agtigt lukker af sig selv, så man ikke kan se ind. Så de får gjort det, og så får jeg også lov til at diskutere, hvilket jeg ret godt kan lide, og sådan der argumentere mig selv. Så det er sådan der, føler jeg mig lidt passer ind, fordi at jeg ikke bare sidder stille, men faktisk også fortæller min mening, som
så meningerne for de andre elever, fordi at i elevrådet, så fortæller de andre elever ligesom, hvad deres klasse mener, og hvad de synes, der skal blive gjort bedre. Og så fortæller jeg så det videre, også det, som jeg selv synes. Og det lytter skolebestyrelsen på, og det kan også være sådan nogle små ting, som hvad skal der stå i en procedure om, hvordan skolen er. Så kan jeg også sige om, hvordan jeg synes, den er, og hvad jeg synes, der skal stå, hvis man er en ung, som gerne vil gå på den her skole, men måske gerne vil høre. Så jeg synes faktisk, det er ret godt at være i skolebestyrelsen, især som elev, fordi at de hører vores meninger. I skolebestyrelsen bestræber vi os på at opretholde og udbygge det gode samarbejde, der er med den politiske del af Næstved Kommune. Vi mødte derfor op den 18.4. til et dialogmøde med børne- og ungeudvalget, ligesom de andre skolebestyrelser i Næstved Kommune. Vi mødte op i god tid og havde forberedt os, så vi kunne imødegå de punkter, som børne- og ungeudvalget gerne ville tale om. Der var udstukket 3 punkter på forhånd. Der var fravær, der var mobiltelefoner, og så var der SFO-strategi. Vi valgte at starte mødet med at fortælle om det nye mål- og værdihæfte, vi har arbejdet med, efter at skolen den var gået fra den store skole med 6 enheder til den nye skole. Dialogen på mødet den var god, og vi fik talt en masse med dem på kryds og tværs, og tiden løb, og vi nåede ikke alle punkter igennem, og der var også nogle medlemmer, der var fraværende. Og vi ønskede egentlig at tale mere med børne- og ungeudvalget. Så vi inviterede dem til at møde os igen den 11.6., og de valgte heldigvis alle sammen at møde op. Holdningerne i en skolebestyrelse er jo forskellige, og det er de også på børne- og ungeudvalget. Så vi fik set og hørt alle sider af de forskellige sager. Et af de punkter, som især var vigtigt for flere medlemmer på børne- og ungeudvalget, det var det her med problematisk fravær. Der blev spurgt ind til flere ting, og blandt andet kunne vi jo fortælle, at skolen har ansat 2 pædagoger, der tager sig af børn, som har et problematisk fravær. På trods af, at man måske aldrig når helt i mål på sådan et møde, så var fornemmelsen af både børne- og ungeudvalgets medlemmer og skolebestyrelsens medlemmer, at det her det var et godt møde, og der var god bund for et godt og fremtidigt samarbejde på tværs af politikere og forældre, og selvfølgelig også nogle af de elever, som er repræsentanter i skolebestyrelsen. Det er meningen, at sådan et dialogmøde skal være en tilbagevendende begivenhed i årene, der kommer, så vi ser rigtig meget frem til at kunne gentage succesen og drøfte flere vigtige punkter, som både er vigtige for børn og forældre på skolen.